Jeg stormer ind på eventyr. Og det første er ved at finde hvor ild den har været. Lad os prøve at gå ned her. Og flot sted. Ui! Prøv at se. Så brænder hele. Fordi ikke lidt den var. Stakkels mennesker. Alle sammen brænder. Ja. Når jeg finder ilddand, så dræber jeg om. Men først skal jeg finde noget mad. Men hvor er det noget mad? Måske noget herinde. Hej. Kan jeg købe noget mad her? Nej, det kan du ikke. Hvorfor ikke? Fordi det er en våbenshop. Okay. Nå. Så går jeg. Øj, altså noget røg. Hvad var den? Det lærker. Hvad skete der? Har du nu? Nej, Hvorfor ikke? fordi jeg sælger ting. Kun ting. Ikke noget med. Ikke noget med. Nej, Okay. Kan du fortælle mig, hvor jeg kan købe noget med? det tror jeg ikke. Hvem skal jeg så spørge? Spørg de andre to. Hvem er andre to? Ham der til den anden. Ham der. Ham der. Og så højre. Okay. Hey, kan jeg købe noget mad her? Kan jeg det? Okay. Hvad har du? Ja, så tager jeg en sandwich. Tak. Nå. Nu skal jeg til at hjem. Nå. Vi ses næste gang til Dørens Hus. Og hvis I ser det afsnit, så snakker jeg. Hvad sker der for det lag her? Lag så. Ja. Nå, vi ses.